Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video hernede fra Bulgarien på Hello Rommes ekstra kanal. Woohoo! Den her video, Mommi, den har jeg glædet mig absurd meget til at lave, fordi hvad er det præcis, vi skal lige nu? Jeg synes, det er så cringe, som noget kan være det her. Hello fandt simpelthen på, at vi skulle ind på et 1-stjernet hotel. Sidste gang, der var vi inde på et 4-stjernet hotel, hvor vi slet ikke havde booket det eller noget. Vi gik bare ind og spurgte, om vi ikke måtte se et værelse, fordi vi overvejede at booke det. I forvejen, så synes Mommi, at det er lidt underligt at bare gå ind på hoteller og så filme og spørge, om man gerne må se et værelse. Men i realiteten vil vi ikke engang bo der, vi bare vise hotellet til jer derude, for at ligesom inspirere jer. Og nu skal vi altså ind på et 1-stjerne hotel og spørge, om vi må se et værelsestjerne. Det er så pinligt, fordi så kommer vi ind på værelset, og så forventer jeg, at det er mega dårligt. Og så er okay, tak fordi vi måtte se det, og så går vi bare igen. Ja, fordi det er dårligt. Det bliver så mærkeligt. Det hedder Alavin Hotel hernede i Sofia, Bulgarien, og jeg ved legit ikke, hvad vi skal forvente. Sidste gang, der brugte vi den her med, må vi ikke se et værelse, fordi vi overvejer at booke det. Men det kan godt være, at vi skal køre YouTube-vejen i dag, og simpelthen jeg ved det ikke. Nej, men jeg ved heller ikke, om det her det måske kommer til at skræmme flere af dem væk, som der ser den her video, end det kommer til at inspirere folk. Det er lidt skummelt område. Men samtidig er det meget centralt, for det ligger 500 meter fra det hotel, vi bor på lige nu, og det er jo 5-stjerne gang. Der har vi taxaen hernede. Ja, der har vi så taxaen. Det er sådan en OK-taxa der. Det ser sgu også godt ud, men vi skal lige hurtigt hen over vejen her. Lige snige os hen over, uden der kommer nogen, der kommer ingen. Nixon. Og hen bag sporvognen. Ej, prøv at se, så er der sporvognen der. Jamen altså venner, det her det er genialt. Det ligger lige her. Ej, mor, jeg glæder mig også bare til at se, om der er skimmelsvamp derinde, eller hvad der er, om der lugter af mokost. Til gengæld vil jeg sige, at hvis vi skal tage en overnatning på et 1-stjernet hotel hernede i Østeuropa, så smid lige et like på den her video, og kommenter, hvilket land skal vi gøre det i nede i kommentarfeltet. Fy for savlen der. Det er det der, prøv at se her, venner. Det her er altså entréen. Og så kommer man ind lige der. Jamen, mor, lad os prøve at gå ind. Nej, så vi ikke bare køre med, at vi overvejer at booke et værelse, den vi er gang. Jo, men at booke et fucking værelse på et 1-stjernet, men der er jo ikke engang nogen her. Hvad savlen der? Vi kommer ind her, og så er der en reception, hvor der ikke engang er nogen. Prøv at se receptionen, venner. Jeg ved ikke engang, hvad det ligner. Mor, der lugter her. Her skal jeg bare ikke bo i en fy for solen. Hello. Sorry. Hello? Ej, hvor der lugter. De har ikke engang råd til bemanding. Ej, hvor der lugter, mamma. Lad os prøve at snige os op her. Det her, det er så åben. Altså, det er jo ligesom at snige sig ind på et 1-stjerne hotel. Ej, hvor det ulækkert, mamma. For satan. Der lugter herinde, og det her gulvtæppe her, det er fuldstændig møllet. Det lugter bare virkelig gammelt. Ja, hold op. Ligesom hvis man kom ud hos tiboldemor. Mamma, altså, prøv lige det her, det æder med skummel. Det der, det skulle gerne forestille mig en elevator. Den skal jeg ikke ind i. Jamen altså, jeg ved ikke, ærligt talt, hvad jeg siger det her. Jeg har lyst til at tage en dør, men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge. Jamen det er også rigtigt, man skal æde med en lige pas på. Der kommer lige lidt lys derinde fra. Ærligt talt, hvad er det her? Problemet er, at klokken er kun 8 om morgenen, så der kan sikkert godt ligge nogen sofaen. Nu skal vi ikke gå væk nogen, mamma. Det er endnu værre. Ej, nej. Altså det her, det er jo fuldstændig grotesk. Jeg har det ligner sådan nogle det er sådan noget fluelys. Men det er rigtigt, prøv lige at se, der er jo ikke engang noget lys her. Hvorfor kommer der ikke nogen så lige om det, så kommer der bare en anden sur, kæmpe bulgar og vil smadre os. Nej. Mamma, han tager en dør derhen nu. Jeg skal sige, at vi ikke har bulgar på nakken, men hellere det, end ude i Asien. Jeg synes, det er det. I Asien, der er de meget mere skræmmende. Men mamma, hvad har du sådan et førstehåndsindtryk her for det her hotel? Nu går jeg lige baglæns, jeg ved ikke, hvor meget man godt kan se der, men der er ikke meget belysning i hvert fald. Jeg skal ud og mene, at vi ikke går alene her for gangen. Åh, kom, var der en der? Hello? Altså, vi har også søgt på det her hotel her på nettet, og inde på nettet, der koster det altså 185 kroner for en overnatning. Men på den anden side, det er lidt hyggeligt, men det er kun fordi, vi ikke kan se det værelse, og fordi jeg ved, vi ikke skal bo her. Hvis du har lyst til at bo her, ja, du sagde selvfølgelig lige, fordi du ikke skal bo her, men altså, du er mere end velkommen til at tage en overnatning her. Vi skal prøve at gå længere op. Jamen, altså, så er vi jo bare inde. Ej, er der da. Og det var altså i går, når vi var ude og spise den der burger challenge der, hvis I ikke har set den på main kanalen, så er der altså slinge beskrivelse, nu kan jeg godt nok mærke, at min mave, den trykker det. Hold da op nu ved det der kød ud. Det er nede nederst. Mamma, der er en anden, der får tæsk herinde. Jamen, hvad sker der? Altså, ærligt, nej. Prøv at se, så er der ikke mere råd til gulvtæp. Lige her, det er det sidste gulvtæp. Og nu går vi så over til beton. Mamma, hvad fanden er det her? Altså, det her, mamma, det er jo... Det her, det er el. Altså, det her, det er... Fy, du kan ikke komme ind der, om der står noget i vejen, så ødelægger du det. Hvad sker der nu? Jamen, mamma, lad os komme ned igen. Nu skal jeg med ned og se et værelse. Hvad er det her? Nej, også derinde. Altså ærligt talt, hvad fanden er det der? Venner, jeg beklager også, hvis min jakke hænger indover, men jeg har en jakke på udenover, for ligesom at beskytte GoPro, som er på min mave. Og jeg puster virkelig med det her mundbind. Ad, hvor er det ulækkert, det derinde. Altså, I kan ikke prøve at se, der er befandt af det her for et snuskehotel. Ja, det er jo fuldstændig sindssygt. Ej, hvor er det ulækkert. Prøv at se GoPro, det sidder sådan her, altså. Og det er simpelthen så hårdt at gå op, og de træder med mundbind på, fordi jeg kan ikke få vejret ordentligt. Hvad? Hvad så? Hvad? Jeg lige prøver at gå derind, og så gå til venstre. Kig til venstre derind. Det ser ud med en fyld ud. Fy for
satan. Ej, hvor er det ulækkert, Mommy. Hvor er det ulækkert. Det er sådan en gyserhotel, det her. Ja, det er virkelig et gyser. Prøv at se, står der lige sådan en malerstige der. Og ned ad gangen. Ej, fy for den lede. Hvis der kommer en, jeg klapper ham sådan en. Fy for savlen da. Nu skal jeg ned i den reception, og skal jeg spørge efter et værelse. Og vi vil rigtig gerne booket. Ja, for det her, det er måske det dårligste hotel, jeg nogensinde har set her i Østeuropa. Og det eneste etstjernet. Vi har jo heller ikke set værelse, så nu skal vi ikke være så hårde ved det. Ej, men jeg tror ikke, at det er en guldforretning, vi kommer ind i. Altså, de har et stort overskud, de her. De har også kun ord til at have blomster på første etage. Vi kan godt gå og tage en dør. Der må være en af dørene, der er åbent. Der er sgu ikke en dør, der bare åbent. Vi skal gå til at have de alle døre. Prøv lige at lige spørge der. Hello? Det er morgenmaden derinde. Prøv lige at gå det her. Kan sgu ikke være morgenmaden. Hvordan fanden kommer vi så derind? Sorry? Hvad er det? Er det et kælderrum eller et eller andet? Også det der ned, altså hvad er det der ærligt talt, mamma? Nå, mamma, det kan godt være, at vi ikke får et rum at se, fordi der er jo ikke, altså, der er jo ikke engang bemanding på det hotel. Hvad nu, hvis man så har booket en nat, og man skal tjekke ind? Fordi jeg stod lige og tænkte, at nu er der jo ikke engang noget at booke et. Man kan kigge hernede, og vil de være til, at der er ledigt. Jeg står der på skærmen. Skærmen? Nå, der er skærm der. Ja, det er det gule, de er optaget, mamma. Så det vil sige, I kan ikke se det, venner. Men 2, 4, 6, der er 7 hotelværelser, som der er optaget på det hotel her. Og der er nok omkring 30. De første 5 værelser, de er ikke op. 6 værelser faktisk, de er ikke optaget. Skal vi ikke lige prøve at gå op? Nu kommer der en. Hello. Hello. Is it possible to book one night? Or maybe we should is it possible noget. to see a room first? Okay. For one night. Yeah. We have one more night at another hotel, so it will first be one of the next days. First, we just want to see the hotel, eller just see the room, and then, if it's possible. Okay, no problem. Nice, thank you very much. De skal have det meget nemt hernede. De skal have det serveret på et sølvfad. Ja, det skal de. Sødt af hende, at hun lige har lyst til at vise, at der er priserne. Okay, der er priserne, mamma. Also, it's 79 for a double room. Yes. Okay, nice. Jo, det er faktisk dyrere end på nettet. Der kan du finde det til noget billigere. Det er faktisk 300 kroner, man skal give her for i natten, overnatten, mens man på nettet kun skal give, hvad var det, 185? Ja. Nice. It's a nice area. We love surf here. No, it's okay. Okay. Han brugte lige Google oversigt. Ja. Det forstår man så også, men det var fordi, jeg tror, hun mente, at vi skulle have et værelse hver. Mm. Der er ikke så meget belysning her på hotellet, kan jeg se. Der er sparet på det. Oh, thank you. Okay. Nice. Perfect. And this is a double room. Yes, but... okay, yeah, nice. Mama, yeah. Ej, hvor er det fint, det her venner. Prøv lige hurtigt at se her. God udsigt derud til, eller fint og fint, altså. Jeg må lige hurtigt se, hvad hedder det, badeværelset. Okay, der skal jeg så slet ikke ud og sætte mine fødder i. Altså, det der, det er jo stoppet. Det er stoppet, det der. Nej, hvor er det vildt. Fy for leden. Hvad så? Det var bare det samme værelse, som viser. Nå, okay. Jeg tror, vi får et værre. Thank you. No problem. I think we will come back later. Okay. Tomorrow I also think we will go on a pub crawl. We arrived yesterday. So my friend Kasper, he really loves beer. Han elsker øl. Sådan en god pale ale. Det er ikke mig, hun forstår, hvad jeg siger. Hvor altså. Kom hun lige fra? Lige hvis jeg var der. Hun havde ikke været op. Nej, men jeg tror måske, hun bor her på hotellet simpelthen. Om hun får gratis overnatning på vej til gengæld også at stå nede i receptionen. Det er bare til at lade en deal, hvis det er så dyrt. Thank you very much. Thank you so nice. Much. Bye. Bye. Ej, hvor er det fint, altså. Så har jeg også fået en hotelrundvisning på et etstjerne hotel. Nej, hvor er det fint. Luksus. Jamen, mamma, hvad siger du? Hvorfor er det altid så mærkeligt, det der? Men værelserne, de var faktisk rigtig pæne, synes jeg. Ej, hvor med sengen, det var en bistandsseng. Badeværelset, det var også ren og skær bistand, det kunne jeg virkelig se. Altså, hullet ude i bruseren til afløbet, det var fuldstændig spærret, altså. Det var stoppet. Jeg nåede ikke engang at se det. Jeg havde travlt med at få ind der et andet sted hen, så du bare lige kunne få lov at gå rundt derinde alene. Ja. Men hun ville have, at vi skulle have et værelse værre. Og så tror jeg, vi ville få det til prisen af et normalt dom. Det var fordi, der ikke var nogen... Jamen, det ved jeg ikke rigtig. Der var ikke nogen single rooms. Nej, men i hvert fald, venner. Det der, det kan nok ikke anbefales til jer, i og med, at man kun giver et par hundrede kroner ekstra for at få et 5-stjerne hotel frem for det her 1-stjerne. Men i hvert fald, venner, tusind tak, fordi I gang gad at se med. Det var en fornøjelse. Glem nu ikke lige at smide det der like der, og så skriv ned i kommentarfeltet, hvilket land vi skal besøge et 1-stjerne hotel i. Det er sgu fedt, det her, mamme. Ja, det er faktisk sjovt, det der. Men bare tage kamera på maven, bare gå lidt rundt, og så se, hvad der sker. Fordi, ja, altså nu har vi fået lov at se et 1-stjerne hotel, et 4-stjerne hotel. Hvad bliver det næste? Så husk at subscribe her til Ekstra-kanalen, hvis I gerne vil se flere af sådan nogle lidt random videoer her. Det må siges at være random. Men tusind tak, fordi I så med. Der er ikke andet for end bare at sige, venner, I må have en fornøjelse. I må hygge jer så meget. Og så husk lige at følge vores Instagram, der er linket i beskrivelsen. Vi ses i vores næste video. Hej.